en dårlig billede. Sådan har jeg det lige. Ej, det er kedeligt, at jeg er udsat for hele aftenen og hele året. Nå. Jeg glæder mig sindssygt meget til det, der kommer til at foregå lige nu. Det er, at Dorte Larsen tager sin telefon. Det er Gustav, og det er vigtigt. Hej Gustav! Nej, vi har tænkt os at lave en dansk klassiker. Det er en vaffelis. Måden vi har tænkt os at gøre det på, det er i bedste dinner and the show. Så vi har købt 31 liter flydende nitrogen, som er minus 192 grader koldt. Til dem, som ikke er klar over det, det er koldt. Hertil der har vi så taget et udpluk af den danske sommer, som den ser ud lige pt. Det vil sige, at vi laver en rabarberis. Hertil der har vi forskellige toppings af syltede ribs. Så har vi nogle stikkelsbær, og herover der har vi noget, der hedder honeycomb. Det er en karamel, hvor vi tilsætter bagepulver. Bagepulver udvikler kuldioxid, som får sukkeret til at soufflere op, og efter det stivner i sådan nogle små fluffy snællinger. Jeg skal bede om en ting, selvom I ikke kan lide stikkelsbær, eller ikke kan lide ribs, eller ikke kan lide jordbær. Nå, så skal I prøve at gøre mig den tjeneste. Jeg siger ikke I skal, men I skal tage et ribs, lidt jordbær, lidt rabarber og lidt stikkelsbær. Fordi syren og sødmen og kontrastens magt af alfa og omega i den danske klassiker vaffelis. Hvorfor kommer vi guf på toppen? Fordi det er sødt i sødt. Guffet, det er også sådan lidt bittert. Det er proteinrigt, det er lækkert. Vi har fløden, det er fedt. Vi har den magiske vaffel. Kontrastens magt, den er sprød. Nu får jeg Arthur i stemme på, jeg ved ikke hvorfor. Jeg er bare helt vild op at køre. Men det der kommer til at ske nu, det er at Mads og jeg, vi prøver sgu, og så tager vi det derfra. Den siger bare rummeligt. Alle pigerne går på det. Ja.
fryser fast, det er derfor, du kan høre maskinen til at komme. Stadig lidt. Det er det ikke endnu. Så kommer der en kanin over. Ja, du ser dem fældet. Satan med tæt. Jesus! Så tæt på. Lidt mere. Det er lidt hårdt. Prøv at se. Dexters laboratorium. In real life. Sidste gang. Ja, bare lige skubbe lidt over den der. Jeg rammer.
Vi har